Depersonalisering med hensyn til trauma, det er simpelthen det faktum, at du ikke kan, dit selv kan ikke acceptere, det kan ikke kapere eller acceptere eller absorbere eller forstå, at du har været ude for det her. Den kerne af din integritet, dit selv har været udsat for det her overgreb. Det kan du får også en kraftig identitetsløshed, fordi du føler, at du er betydningsløs, når man bare behandler dig på den her måde. Som f.eks. at du var barn. Så depersonalisering, det er noget med, at du ser det udefra, og så tænker, nej, det har jeg ikke været ude for det her. Det er ikke mig, der har oplevet det. Det må være en anden, der har de følelser, der er offeret for det her. Det er noget, der er ude af min krop, er flyttet over i et hult hylster af en krop. Det er ikke mit sjæleliv, der er blevet påvirket af det her. Det er et hylster. Og så er du her, og så er den, der udsættes for traumet, der. Det er jo for så vidt ikke noget problem. Det kan være livsnødvendigt. Det er derfor, din hjerne gør det her med dig. Men du har jo været ude for det. Og det vil sige, at du kan ikke undgå at blive konfronteret med det, hver gang der er noget, der minder dig om det, eller en eller anden situation eller et eller andet. Det er ikke engang sikkert, at du selv er bevidst om det. Så depersonaliseringen er jo så det, at du... Du splittes simpelthen, din personlighed splittes op, dit selv splittes op i forskellige sådan ligesom fragmenter af forskellige andre personaliseringer. Forstår jeg? Altså, derfor så kan du godt blive kreativ, fordi du lige så lidt andre mennesker har lyst til at tage ansvar for noget, de har gjort, lige så lidt har du lyst til at være den, det gik ud over. Og derfor så kan du putte din identitet ned i alt muligt andet, og også være ude af dig selv. Altså simpelthen, at din person er et andet sted mentalt. Det er en slags åndede kropoplevelse. Jeg har faktisk også oplevet, personligt selv oplevet, fysisk oplevet simpelthen åndede sjælede kropoplevelser. Jeg har faktisk ligget og sovet og svøvet rundt over på mig selv og set mig selv udefra. Og jeg tror altså ikke, det var fordi, jeg var døden her.